lynhurtigt et hjørnespark imod sat ind. Aminakas sender det ind. Bliver mødt der næsten af Anker. Kommer med fuld fart imod bolden. Og hans fysiske tilstedeværelse i boksen, den kan virkelig gøre ondt. Nu er det Aminakas tur, og han sparker fint! Ja, han har en god venstrefod. Offensiv Panayoti Aminakas. Den der, den havde der ikke været meget at stille op for Niklas Dannevang. Ja, den været bare nogle centimeter lavere. Skal de svare tilbage, selvom det er hjemmeholdet, der har været bedst fra start. Indlægget igen mod Anker. Øj, han kommer godt op. Det er jo vanvittigt, han ikke hætter, de har taget sig de andre hjørnespark på. Han tager udgangspunkt langt ud fra, og så stormer han bare imod bolden. Og det her zoneforsvar, hvor de afventer til næste. Nemlig, at de to kanter, de bytter tordneren lige op på Impendi. Ja, der var der vist hånd på. Jeg kan godt forstå, at de brokker sig, men Aminakas, han er ligeglad. Lukasjen kombinerer godt, spiller klogt. Vendsyssel er rigtig svært ved at finde frem til hinanden frem i banen. Men måske de kan gøre det her, hvor vi nærmer os lukketid på første halvleg. En række af de her spillere i deres spillestil. Ikke så direkte, som de rigtig gerne ser det udvikle sig, udfolde sig i Vendsyssel. Nu har de fået strømlignet truppen noget mere. God bold indenom. Jensen. Hans indlæg, ja, det bliver ikke så skarpt, men det kommer faktisk.